up soldiers, så velkommen til den her video. Okay, i dag er vi tilbage. Det er lang tid siden. Det er lang tid siden, ja. Det må jeg undskylde, men vi har haft nogle andre projekter. Vi har haft en masse skolearbejde, vi har haft noget ferie. Du har været i Aalborg, jeg har været i København. Jo, i sommerhus, og det var faktisk noget Sønderjylland, så det... Var det i Aalborg? Nej, jeg var i sommerhus. Ja. Vi kan lige sige, at der er, vi kårer vinderne den der giveaway til sidst i videoen, eller vi fortæller mere om giveawayen, og så, ja, der uddyber vi lidt mere om det. Her er foråret nærmere. Bladene bliver grønne, det er fedt. Det er her på den her tid af året snart, at der begynder konfirmationer. Ja. Yeah. Det var det, vi vil sige. Vi blev begge to konfirmeret sidste år, og vi vil fortælle lidt om hvordan vores konfirmationer er. Jeg vidste ikke så meget om det, da vi blev konfirmeret. Så hvis I er interesseret, så kan I høre, hvordan det sådan foregår. I hvert fald, hvordan vores konfirmationer foregår. Jeg tror, det er meget forskelligt. Altså, for eksempel til min konfirmation, der havde vi ikke så mange sange, men til... Til min, der havde vi masser. Også masser af taler. Så det, ja, det er nok meget forskelligt, hvordan den lige er blevet filtreret sammen. Så vi starter om morgenen. Jeg skulle i kirke allerede kl. 10, og du skulle i kirke. Jeg tror også, det var ved 10-tiden, eller også var det ved 11. Og jeg stod op omkring kl. 7-8 stykker. Jeg havde troet, det var lidt mere sådan stressende morgen, men det blev egentlig bare helt stille og roligt, ligesom alle andre morgener. Ja, det var egentlig meget stille og roligt, men jeg synes alligevel, jeg var lidt nervøs. Ja, helt sikkert, helt sikkert. Og så kørte vi ned til kirken, og jeg synes, der var så akavet stemning dernede. Der var ikke rigtig nogen, der vidste, hvad der skulle ske så meget. Vi havde selvfølgelig været til det der konfirmationsforberedelse. Men det var alligevel stadigvæk mærkeligt, fordi det mindede overhovedet ikke noget, man havde prøvet før. Og alle stod jo i sådan, skjorter og pænt tøj, sådan noget, det er vi ikke vant til. Og det var virkelig mærkeligt. Ja, og så står man derude, vi havde sådan, i vores kirke, der havde vi sådan en lille rum, hvor Asger og jeg blev ikke konfirmeret sammen, det ved jeg ikke, om I sagde. Nej, vi går i hver sin klasse. Så ja, vi havde det lille rum ude bag ved kirken-agtigt, hvor vi sådan sad og ventede. Og der var ikke rigtig nogen, der sådan sagde noget, vi sad ligesom bare alle sammen og kiggede i luft. Ja, men det var nemlig sådan, alle ville egentlig bare gerne snart ind og blive konfirmeret, men det var en meget akavet ventetid. Det der ventetid, det var nok det længste sådan et stykke tid i løbet af dagen. Ja. Altså det føltes som om man sad der 100 år. Og så skulle vi så lige pludselig ind. Ja, vi gik ind, og vi havde lært, hvordan det var, vi sådan skulle sætte os og dreje rundt på mærkelige måder af vores præst. Jeg ved ikke, om jeres præst ikke så meget det. Ja, ikke så meget, men også en lille smule, ja. Og så sad vi der, og gudstjenesten, den synes jeg også føltes rimelig lang. Altså, vi havde prøvet det til der konfirmationsforberedelse, men det var noget helt andet, når man sådan sad der, og alle mennesker sad og kiggede, og forældrene sad der, og... Det var helt mærkeligt, men... Ja, jeg kan virkelig bare huske det sådan. Og så skulle man så ind og sidde med ryggen mod dem. Og så skulle man sidde, og så blev man sådan velsignet eller sådan noget af præsten. Da vi kom ud af kirken, så var der masser af familie og sådan noget. Og jeg havde fået at vide, at jeg blev hentet i min mors Toyota Yaris. Det ændrede så lige pludselig, da jeg kom ud og fandt ud af, at jeg faktisk blev hentet i en MG af en, der hedder Jørgen. Skud til Jørgen. Og hvad blev du hentet i? Jamen, vi kørte bare hjem i vores Citroën. Fedt. Ja. Men der er ret mange, der bliver hentet i sådan nogle fede biler, og... Det er i hvert fald, jeg ved, den ene klasse, hun hentede en Lama. Det var sådan internt noget Lama noget. Kom vi ud, og du var med til min konfirmation? Det var jeg, ja. Men jeg var desværre ikke med til din. Jeg var til en anden konfirmation. Det var virkelig svært at vælge. Det kan også være, der er nogen af jer derude, fordi I skal vælge mellem konfirmationer. Jeg bliver nødt til bare at vælge den, der havde spurgt mig først. Så det kan også godt være, det er svært for jer at vælge, men så bare enten så tag den I selv synes, men og I overhovedet ikke kan vælge, så synes jeg, at det er en god idé at tage den første. Det er i hvert fald en god undskyldning, eller hvad man kan kalde en god grund. Sådan det, og det er helt naturligt, og alle forstår det, hvis det er. Så I skal ikke føle skyld eller noget som helst. Det er helt okay, og det var også helt okay, da jeg ikke komme med til min konfirmation. Og så kom vi derud til, vi var 2 forskellige steder. Der kom en masse gæster. Jeg tror, vi var 50-60 stykker. Det er lidt mærkeligt at tænke over, at alle de mennesker er kommet for at være med til ens fest. Det er sjovt. Meget mærkelig fornemmelse. Jeg synes også, det var mærkeligt at være så mange, fordi jeg er vant til at blive til lidt mindre familiefester, så snakker man jo med alle, men det var bare helt umuligt her, så det var meget, meget mærkeligt, og også mennesker, der ikke er normalt møder hinanden fra min familie, så det er en ret mærkelig stemning. Men altså, alle er glade, og det er hyggeligt, og... Så åbnede vi pakker. Jeg fik mere, end jeg havde troet, kan jeg godt sige. Jeg tror, at alle egentlig gør, fordi man forventer ikke, hvad man får.
Nej, og hvis vi skal gætte på, hvor meget det nok er normalt at få, hvis vi kigger på, hvad vi fik i vores klasse. Plus gaver, plus penge. Ja, penge og værdi af gaver, så er det nok 25.000. Det der 25.000, det er jo nok cirka et gennemsnit. Fordi der er også virkelig mange, som får måske værdi af 15.000. Og det er jo også sindssygt mange penge stadigvæk. Helt vildt. I hvert fald ikke være skuffet over for 15.000, hvis der er nogen, der er det. Men der er så også nogen, der får sindssygt mange penge. Der var flere fra vores årgang, som fik plus 50.000 i værdi, det tror jeg virkelig. Ja. Men det er alligevel vildt at tænke på, hvorfor man får så mange. Og jeg havde det næsten lidt dårligt med at få så mange penge, fordi jamen, jeg synes ikke på en måde, jeg havde fortjent det. Altså, jeg havde ikke rigtig gjort noget. Så kommer vi jo til maden, men for god mad. Lad os bare sige det sådan. Vi fik, tror jeg, det var 3-retters menu. Det gjorde vi også til min, ja. Så var der også talerne. Min far holdt taler, min morfar og min bedstefar holdt også taler. Og det var fint nok, faktisk. Ja, taler, det var sådan fedt at høre, synes jeg. Det var man kunne godt holde til det. Men der var vist også en til Askers konfirmation, som havde jeg kan huske i hvert fald, det var en rimelig pinlig tale, Askers. Det var ikke helt en tale, men det var en anden form for, jeg ved ikke, hvad man kan kalde det, men det var simpelthen for dig. Du var med, og jeg havde hørt før, du havde skrevet med min mor. Ja. Og det var så mærkeligt, fordi jeg havde ingen idé om, hvad det var. Jeg havde lavet en lille video med en masse klip af Asger, dengang han var lille, og nogle gamle Gigi Army videoer. Hvad lige over med vores lys er gået ud, det er sådan... Ja, vi har sådan en lille sådan softbox ting, og den er lige gået, der mangler strøm. Vi kan ikke lige gøre noget ved det lige nu. Ja, vi kom fra den der video, og det var simpelthen det mest akavede, jeg nogensinde har prøvet. Og da de gik sådan og fandt frem sådan en projektør, og jeg havde bare ingen idé om, stadigvæk hvad det ville være. Og du tror jeg også synes, det var rimelig pinligt, eller rimelig mærkeligt, altså, det var, der hvor du skulle jeg kan huske, det. Da jeg kom til Askers konfirmation, var jeg sådan slet ikke nervøs på holden og tale. Det var... Eller tale. Ja, for at vise det der. Det var overhovedet ikke sådan noget, jeg frygtede. Men da Askers far kom over til mig og siger, Magnus, er du klar nu? Og jeg så siger, ja, der kan jeg mærke, at jeg begynder at få sommerfuld i maven, og jeg begynder at blive nervøs, og jeg overvejer at gå på toilettet, og jeg overvejer at gå derfra, fordi det kan godt være rimelig pinligt. Men du blev rost meget for den video, at det var rigtig godt redigeret og sådan noget af min familie, så... Hvis der er nogen af jer, der skal til en vens konfirmation, vær ikke nervøs. Det går godt, og det er bare Askers familie. Altså. Jeg var også til en... Det var akavet i starten, men så var det egentlig, at så gik det. Det var jo fint nok, de gjorde jo ikke noget. Men ja, det er lidt mærkeligt at møde så mange nye mennesker på en gang, som sagtens skal tale sammen, og så man måske godt føle sig lidt, jeg ved ikke udenfor, men nej, det går. Ja, altså, man lærer det hurtigt lige sådan at komme ind i. Jeg ved ikke, hvad med taler, er der noget, du vil sige til det? Vi holdt begge to taler, altså selv taler til vores egen konfirmation, og jeg havde skrevet tale sådan lang tid før jeg forberedt. Men det var alligevel ret mærkeligt, selvom jeg havde forberedt mig ret meget, og jeg tror også, jeg kom til at sige noget forkert, jeg skulle kigge ned på papirerne alligevel, men det var også bare mærkeligt. Altså det er noget andet, man er vant til lidt mere fremlæggende i skolen, men når der så får en familie, så er det alligevel noget helt andet af det. Ja. Altså det her, det var i hvert fald lige, det var vores konfirmationer, men jeg synes, jeg oplevede fra den, jeg var til med Emil og min egen, der er meget forskel, så det er overhovedet ikke rent med jeres bliver sådan her, og jeg tror, at det er meget forskelligt, hvordan det er. Det tror jeg også. Men der er måske noget af det, jeg håber, I kan bruge det til noget, hvis der er nogen af jer, der skal konfirmeres. Yeah. Jeg tror, det er det. Så må I bare have en fantastisk konfirmation, den der skal konfirmeres. Eller bare jer andre, der har set videoen, så må I have en god dag, eller hvad man... Ja. Jamen, nej, vi skulle have gået vinderen. Fuck! Asger og jeg, vi har kigget dem igennem, og vi har fundet feedback, og vi har fundet ud af, hvad vi gerne vil gøre, hvad vi gerne vil udvikle, og hvad vi gerne vil blive bedre til, og hvad vi gerne vil, Det ser ud til, at I rigtig gerne vil se fodboldvideoer, og det vil vi også meget gerne lave, når det bliver lidt bedre vejr. Det er bare i Grenaa, hvor vi bor, der har det sneet meget her i januar-februar. Vi vil rigtig gerne gøre det igen. Vi gør det lige så snart vejret det er godt. Og der er også mange, der gerne vil se flere vlogs, og det kommer der også. Vi skal både til København, og nej, skal I med til København der? Ja, vi skal med til København med vores klasser. Ja, og der kommer vlogs fra London, det skal vi hen om 49 dage. Nej, det er nok ikke... Det er 49 dage, når vi laver den her video, så det er nok sådan... 47 stykker. Så der er vi helt sikkert også vlog fra. Vi må lige se, hvor meget det bliver til. Men den der giveaway, vi er rigtig glade for, at der er så mange, der har skrevet. Helt sikkert, og det er fantastisk, hvordan
hvordan I har taget tid til lige at gå ind og smage på det der. Det er mega fedt, mega fedt. Det er vi rigtig glade for. Og vinderen har fået besked nu. Det har han. Hun ved ikke endnu. Så du kan gå ind og tjekke din mail. Ja. Og så skulle der meget gerne være en mail. Og det, hvis I ikke ved det, så det man vinder, det er en måneds gratis Spotify. Et gavekort så. Ja. Og det, du skal bare sende os dine detaljer med dit Spotify-navn. Og vi har en mail. Den har vi ligesom allerede. Du skal egentlig bare fortælle os, hvad du hedder på Spotify. Og så er det egentlig bare det. Holder. Wow.